det er jo relationer hele tiden, man danner til mennesker, både spillere og forretningsfolk og andet, som er i e-sport, ikke? Og det er virkelig en balance at gå. Ja, og det er svært at bruge at gå ud af, ikke? Også især hvis du starter uden økonomi, rigtigt, ikke? Fordi vi startede jo sådan set fra scratch. Altså vi havde ingenting andet end nogle drømme og nogle håb. For mig kan jeg huske, at det var meget specielt. Jeg havde en del nerver på, så det der. Jeg havde jo kaldt alle folk sammen, og havde haft individuelle samtaler med folk på telefonen og sådan noget. Og kunne jeg nu leve op til det i et møde? Kunne jeg få det hele med? Kunne jeg få alle tankerne bag det med? Og bare det, jeg skulle komme med forslaget til navnet, var jo også det var faktisk alle nervepigerne, ikke? Fordi det er et kontroversielt navn, om man vil, ikke? Altså, og der ligger mange ting bag det. Jeg tror også, der er mange, der misforstår, hvorfor vi hedder det. Hvad tænkte du selv? Ja, jeg kan huske, da jeg hørte forslaget, grundstenen bag at hedde Masonic, det skulle jeg forstå, fordi da jeg gjorde det, og da jeg blev sat ind i, hvad var tanken, så fandt jeg ud af, at det passer jo en til en med den måde, jeg arbejder på. Så det skulle jeg lære, kan man sige. Men min første tanke var, at det var et sjovt navn, men jeg kunne ikke forstå, hvorfor vi skulle hedde det. Nej. Frimurerne, tempelridderne, om man vil, havde jo nogle værdisæt, som selvfølgelig ligger så langt tilbage i tiden, og vi måske ikke kender dem 100%, og det betød bestemt også noget andet dengang. Det var blod og sved og tårer for alvor, ikke? Men der er jo lidt at overføre til sport, og det at have med unge mennesker og talenter at gøre, og aspirerende spillere. Og så det med at behandle hinanden ordentligt. Så for mig var det en overvejelse, at Masonic, jeg har altid været betaget af de der frimurer der, det er nok også en ting, men det med, at der er noget loyalitet og noget integritet, og at man værner om hinanden og broderskab, at man forstår, at det handler om at behandle hinanden godt, for at opnå noget sammen. Ja, lige købt sådan en lille bajonetter her. Det er sgu ikke for at skyde nogen noget i skoene, men jeg synes, e-sport virkede som et vanvittigt land for mig. Jeg kommer fra musikverdenen, hvor at vi hjælper hinanden, og hvor at musikliv er et fællesskab i en forstand, man ikke engang kan beskrive 100%, men der er folk meget fælles, og har en meget ens og fælles forståelse om, hvad vi skal, bakker hinanden op og sådan noget. Så at komme ind i e-sporten og opleve, at den er meget fragmenteret, at nogen gør det for egen personlig vinding, og så er der dem, der gør det for at fremme noget for nogen, og så er der dem, der gør det for kun at rekruttere til deres eksisterende klubber og idrætsklubber, eller hvad det nu er. Ja, det er jo helt, man kan sige, ærligt og redeligt, man har forskellige agendaer for det, man gør jo. Men så længe man gør det på en ordentlig måde, og gør det på en måde, hvor man kan se folk i øjnene, og så er det jo fint nok. Ja. Der var mange, der gerne ville det her med at skabe et roligt bagland, et sted, hvor at folk, der tilknytter sig det sted, eller den klub, kunne finde ro i billedet og grundlag til at udvikle sig. Ja. Og det tror jeg, det følte jeg på det tidspunkt var en mangelvare. Det er dejligt. Det er jo relationer hele tiden, man danner til mennesker, både spillere og forretningsfolk og andet, som er i e-sport, ikke? Og det er virkelig en balance at gå. Ja, og det er svært at bruge at gå ud af, ikke? Også især hvis du starter uden økonomi, rigtigt, ikke? Fordi vi startede jo sådan set fra scratch. Altså vi havde ingenting andet end nogle drømme og nogle håb. Og selvfølgelig nogle gode incitamenter, ikke?
Men vi har jo valgt os som klub og som forretning at sætte tæring efter næring. Og af den grund er vi jo ikke vokset over enden på noget tidspunkt, og har ikke overrasket os selv på en negativ måde i forhold til at blive for tungt et apparat, ikke også? Ja. Altså, og det gør vi jo ikke stadigvæk, og jeg tror, vi skal holde fast i den målsætning, at vi sætter tæring efter næring og ser, hvordan vi kan udvikle os, uden at vi sætter skibet i kurs mod farlig farvand. Ja, det, hvis vi kommer ud, hvor vi ikke kan bunde, så er det jo forfærdeligt. Det er jo det. Men det synes jeg også, vi lykkes med, ikke? Jeg synes, det går rigtig godt, og vi kan være stolte af det arbejde, vi laver. Både for vores partnere, men også for hinanden. Og det er da bestemt heller ikke alle mennesker, som køber ind på ideen om at passe på hinanden og være gode over for hinanden og sørge for, at alle har det godt, fordi vi arbejder også i et sjovt felt, når det er sport, ikke? Der er mange, der har en tilgang til sport, som at hvis ikke man er hård nok, så er det bare ikke en verden for dig. Ja. Og det tror jeg langt hen ad vejen er rigtigt, men den der hårdhed, den kan komme på mange måder. Godt, så tager vi cross-armed. Den er helt hårde. Ja, de hårde drenge. Jeg tror ikke, det er alle, der deltager i e-sport, hverken altså på det ene eller andet niveau, som er hårde. Nej. Altså, jeg tror, vi skal favne med alle. Et realistisk greb på det er jo ikke at være hård. Det er jo at være åben og imødekommende, ikke? Altså, og mennesker er forskellige, jo. Ja. Vi er forskellige, og hvis man... Der er jo mange, der altså... Jeg kan godt lide at snakke om det her som, at jeg går jo meget op i at prøve at gøre op for de fejl, man begår, eller lære af de fejl, man gør, når man leder nogle mennesker, eller man har en eller anden relation til nogle spillere eller andet. Ja. Fordi selvfølgelig begår man fejl, og selvfølgelig siger man ting, som man måske ville ønske, man havde sagt anderledes. Men hvis man vælger at lære af dem og anerkende over for dem, der er omkring en, at man også lærer af dem, så skaber man lige pludselig en kultur, hvor alle ved og forstår, at hvis man laver fejl, så er det ikke verden til, at det er korrekt. Ja, lige præcis. Det gør ikke noget, der slots på skærmen. Nej. Nej. Og jeg tror faktisk også, der er sådan underliggende mangler lidt tillid i vores branche mellem spillerne og klubberne, og det forstår jeg så vidt godt, fordi at det er jo, som du siger, er lidt et vanvittigt landskab. Der har været mange spillere, som har oplevet nogle ting med nogle andre klubber, som måske ikke har været fedest, og det er jo også noget, jeg skal navigere i, fordi jeg går meget op i, at der er tillid mellem dem, der spiller for os og omvendt. Fordi de skal hele tiden forstå, at vi vil dem det bedste og omvendt, ikke? Så jeg er da mega glad for at have lært en masse af de spillere, vi har haft inden. Jeg har også lært en masse af de spillere, som fandt ud af, at de ikke skulle spille i vores klub. Ja. Og det er ikke alle, der tager det, altså sætter lige meget pris på det. Generelt det, at vi kan gøre det, vi gør med gaming og e-sport, at vi kan gøre en forskel for en masse unge mennesker. Man kan også leve af det. Man kan bygge noget, der er større end en selv, i noget af det, som i bund og grund bare er passion og hobby. Det er unikt. Masonic bliver i dag 3 år, og det har været en fantastisk rejse lige siden starten. Vi har mødt en masse spændende mennesker, som har hjulpet os og har bidraget til det, vi er i dag. Og på grund af det, så kan vi kun være stolte af det arbejde, som Masonic er blevet til. Der har været rigtig mange mennesker med ombord undervejs. Der er også nogen, som ikke er med os i dag, fordi de laver noget andet eller er videre. Men det har været en fornøjelse hver eneste gang. Jeg er rigtig glad og rigtig taknemmelig for at få lov til at være en del af det projekt, som Masonic er. Fordi jeg kan mærke, at det giver rigtig meget godt til rigtig mange mennesker. Så må vi give dem tørt på.
Det er også mod verden. Er det ikke fint? Are you satisfied? You can't have anything. No. It's over now. Can I please go? Yes. Good job. Godmorgen.